Hej! Ja, og velkommen til Clara Maries opskrifter igen. Den her gang der er det ikke noget specialafsnit, det er helt almindelig bålmad, dejlig mad og det hele. Så Marie, hun står bag kameraet igen, og jeg gør det her. Lige. Det må I ikke se nu. Det kan jeg sætte. Bare sæt under bordet. Sådan der. Godt. Lige nu, der skal vi have lavet ostebrød. En rigtig god ost. Godt. Først har vi brødene. Vi har lige skåret dem over foran. Helt almindelig flyt. Så har vi smør. Og kniven. Nå, der er det vist så godt. Sådan. Ja. Og putte på. Putte bare noget på. Ja. Og smør på. Altså, Marie, hvor meget smør vil du have på? Det er fint, det der. Ikke mere. Det er fordi, det brød, det smelter ind, ligesom der er hvidløgsbrød, vi laver. Det smelter ind, så derfor. Det tror jeg godt, I kan huske, hvis I har set det. Det er specialafsnit. Vi laver godt nok mange specialafsnit, hva'? Nej, det er det ikke i specialafsnit. Nej, men det er med hvidløgsbrød. Nej, det er det heller ikke. Det der bål. Vi laver så bare flere. Nå. Lige meget. Ja, det skal vi snakke om. Godt. Så har vi på det smør. Og jeg vidste godt, det ikke var et specialafsnit. Ja, godt. Se, nu har vi ost. God skive ost. Det er sådan noget mild ost. Det skal vi ikke putte på nu. Sådan der. Det er fordi, vi venter til at bage det inde i ovnen. Ja, og så der er det helt anderledes. Så har I fundet en forslag til den her. Kan I huske den? Dem kan jeg lige læse op. Det første, vi skal have på, det er salt. Salt står der her. Det er fra, jeg har egentlig fundet ud af, at det er faktisk fra Amsterdam, så det er faktisk ikke fra Spanien, det er fra Amsterdam. Okay. Så har vi salt her. Og det næste, det er paprika. Det er røde paprika. Så til, hvis du hører mere på dine to. Ja. Det er fint. Skal du mere på den her? Ja, bare lidt. Tak, det er fint. Ja, det var Næste. det. Næste. Nå ja, undskyld, det var hvidløg. Sådan der. Og så skal du ost på. Det skal først bages. Ikke på min måde. Nej, men så laver du bare på din måde. For det kommer til at hænge fast i den der, når det skal lukkes. Nå jo. Nå, vi skal lige have lidt olie her. I stedet for margarine, så. Ja, på det tipper lidt. Vi er på en græsplæne, så. Hvis vi lader den stå der, så er det sådan lidt vægt. Lige vægt. Au! Undskyld. Skal det åbne? Er den her? Den er ny. Har vi ikke brugt før. Sådan der. Der husk, der kommer altid meget ud sådan en rapsulit. Oliver! Det lyder meget ulækkert. Så gør man sådan her. Det var græsplænen, tak. Sådan der. Det er for, at Det ser lidt skidt ud. det er for, at olien ikke, eller brødene og sådan noget, ikke kommer til at sidde fast. Vi skal gøre det lidt på bordet. Og man skal aldrig gøre det med en svamp eller noget. Med hånden. Det er så det bedste. Ja. Så smager vi lige ind. Og så gør man lige sådan her hurtigt. Det gjorde man ikke. Det var dumt. Og det der gør man så ikke, okay? Så lige hvordan man ikke gør, okay? Hvorfor der mange gløder? Der står gløder. Nu ryger det ikke længere. Godt. Som sagt, så gør man sådan her rolige bevægelser, ikke? Ikke helt ned i flammerne. Det går fint. Rigtig godt. Ja. Vi er overhovedet ikke på en græsplæne.
enden af. Nej. Nej. Nej, så seriøst, det har vi ikke. Nej. Der var lige nogle gløder, der lige før, så. Ja. Nej, men I kommer endelig ind, hvis det er bare det mindste. Ja. Så lægger vi lige den her. Fordi at sådan noget med ild og sådan noget, det skal man have meget respekt for. Ja. Ja. Yes. Respekt, man. Så kan du lige. Og ikke de store, for de ryger helvedes til. Ja. Det må du godt på, men ikke den store, den ryger helt vildt. Derfor jeg koger i går. Nå. Skal vi gå i gang med østbrødene? Ja. Jeg tror lige, vi lukker olien lidt. Stiller sådan herover. Ja. Nej, derfor så er der ikke Der kravler en lille ting. bladlus, så. Ja, det er en myg eller noget. Spar. Ja. Så tager vi ost. Nej, det vidste jeg godt stadig. Jeg vidste gerne have ost på. Men det, det gør vi altid i ovnen. Så det her indsmurte ting. Så starter vi bare lige. 3. Det er lige det, der kan være på. Bløder. Bløder du? Ja. Det må vi lige tjekke ud senere. Ja, til Gud, mand. Så klapper man simpelthen bare den her lille fætter sammen. Klemmer man sammen. Og så Marie på et tidspunkt, så vidste vi ikke, så Marie hun gik ud og hentede for nogle LSD'er, så gjorde jeg bare sådan her. Det var lidt sjovt. Godt. Godt. Det er det. Nu er vi helt med. Nu kan du bare på. Grille. De må ikke blive helt sorte. Fordi så mister de den der ostsmag. Ostsmag, Så sidder jeg ikke engang kan ost på endnu. Nej. Så mister den der ostesmag. Okay. Kom. Der er ikke engang ost på. Den er alt for stor. Lige meget. Der skal stadig noget brænde på. Så. Husk også godt, der var smørene. Ja, så svælger man op. Så smelter man dem om, så er det det. Så smelter de. Fint. Det er okay, sådan der. Man skal huske lige at vente. Og så? Right. Sådan. Husk du også at finde på mig. Tak. Sådan. Skal der mere? Nej, det skal også blive brændt. Nu skal der ost på, vil jeg gerne have lov til at sige. Det vil jeg også gerne have lov til at sige. Så putter man ostskiver på. Hvis jeg nu holder her, så kan du lige... Vi måler på mig. Det gør jeg. Tjek det ud. Tjek osten ud. Jeg bliver også nødt til at finde på maden, klar. Og ost. Og så sådan... Nej, Maria! Og så lidt... nej, ikke peber for fanden. Lidt cayennepeber der. Og så skal det bare lige over bål, bare lige i 2 sekunder. Eller det er bare en tælle med. Bladløs. Ja, er hædet bladløs. Sådan der. Så der en bladløs i mit hår. Nej, gør det med mit. Nej. Luk lidt så. Og så skal det bare lige have lov til at bare lige sive lidt ind i selve brødet. Ja. Så få en harmoni. Med sit fælde. Den er god sådan her. Så bliver det bare rimelig hurtigt brændt. Sådan der. Og osten må godt få noget direkte varme. Så. Se, hvordan det blev. Osten er ved at smelte. Det var fint. Ja, det er helt klart. Det var virkelig. Så er jeg ostebrød. Så har vi lige tallerkenen. Hvad for en tallerken vil du have, Marie? Jeg er lige glad til at være på plus. Så. Den er ikke varm, det er dejligt. What the fuck? Au. Og det må meget gerne sidde fast så meget normalt. Jeg tager bare den med min sorte, hvis du gider have den. Nej. Og som der så er lidt sort på, sådan, ikke?
det gør ikke noget. For man kan altid lige sige skrabe, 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 skrabe. Skrabe, skrabe, skrabe. Lige. Det duer ikke for mig i dag. Bare tag den op med hænderne. Sådan der. Okay, så. Godt. Vi ses. Altså, vi er